Hej! Vi er ankommet til NPF nu og har sat op, og vi skal faktisk til at spille lige om lidt. Og grunden til, at I ser mig, i stedet for... ikke for stedet for Sofie, men i stedet for Julie, det er fordi Julie er blevet syg. Men så må de nøjes med mig, og så giver vi den bare fuld skrald og hygger os. Bis! Okay, nu har vi fået pakket ud, og vi skal til at spille første kamp mod 99X, tror jeg. Vi ved ikke lige, hvem det er, men vi vinder selvfølgelig. Woo! Sådan. Prøv sig. Jeg kommer ud der. Vi vandt, det var pisse fedt. Og nu skal vi lige ud og holde en pause, og så er vi tilbage og skal spille vores anden kamp mod gymnasiet. Jeg ved det ikke. Vi skal spille anden kamp. Der kommer en opdatering senere. Ses. Peace. Nu er vi henne og se på nogle af vores gode medspil. Hallo! Woo! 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 Der ligger en flash. Jeg flasher. Træk ned. Ja, træk ned. Sygt, det der var. Backside. Øj, en vindue. Ja, var det vildt. Woo! Ja! Sygt, det der, Selina! Klokken er, jeg ved det ikke, 3 om natten. Ja, 3. Og vi har spillet vores sidste gruppekamp mod... det kan jeg sgu ikke huske. Kom jeg med? Nå. Vi tabte på overpass. Jeg kan ikke helt huske 16, 7, 6, 7, 8. Noget af den stil. Men under omstændigheden synes jeg faktisk, vi gjorde det rigtig godt. Og det har været sjovt. Det har været pisse sjovt. Det var nogle gode kampe, tætte runder. Nu er vi trætte. Vi glæder os til at komme hjem. Og så glæder vi os til i morgen, hvor der skal hygges. Ja, der skal nemlig hygges. Hygges. Med forskellige spil og ja, hilse på venner. Ja. Så sov godt. Godnat. Lidt rundt og hygger, og vi har været med på en Mudovs stream med noget skleroseindsamling. De havde vist fået doneret, hvad var det, 43.000 eller sådan noget. Very nice. Men vi tuller lidt rundt, og så skal vi snart hjem og have noget aftensmad, og så står den på noget hygge i aften, og vi glæder os.